Goddag, det er fra Kriminalpolitiet. Goddag, det er fra Pølsevognen. Jeg er her, fordi der er sket et mord i lejligheden nedenunder. Ej! Jeg mangler ketchup. Jeg skal lige høre dig. Hvad lavede du her omkring midnat mellem 24 og 01? Vil du høre det fra starten af? Nu skal du bare fortælle mig, hvad der er sket. Det skulle være dig, der skal opklare det. Jeg skal ikke politimand. Hvis du modsætter dig politiets anmodning, så kan jeg altså lægge dig i håndjern. Er du klar over det? Ej, oh my god. Har min kæreste sendt dig? Du skal bare svare på spørgsmålet. Jeg er for ung til at dø. Ej gud, jeg kan smage min pølse igen. Bare uden ketchup. Jeg ved, hvad jeg skal gøre. Pis, jeg kan ikke nå den. Ej, hvor heldigt, at jeg tilfældigvis har lagt en kniv der. Kom så, Rita, du er så tæt på. Pis. Jeg ved, hvad jeg gør. Jeg har fundet ud af, hvem der har dræbt mit marsvin. Ja, det fandt jeg ud af, da jeg rejste mig op fra sofaen. Hej! Tusind tak, fordi I gad at se den her video, som jeg har lavet sammen med Peter Stenberg. Yeah. Right here we go. Jeg håber, I kunne lide videoen. Hvis I kunne det, så må I meget gerne smide et lille like. Smid en kommentar og subscribe. Husk også at subscribe til Alt Kan Ske. Link i beskrivelsen. Vi ses i næste video. Ha' det godt.